Englændernes yndlingspopspise fish and chips kommer under behandling lige om lidt i hesterens overvældende verden. Og senere i aften kan du se romantisk drama. En tv-producer får en hård start på et nyt job på morgen-tv. Nyd Rachel McAdams og Harrison Ford i Morning Glory fra kl. 21 her på hus. Til TV3's nye quiz, Splittet. Ja, ja, mand! Tre deltagere har kun 100 sekunder til at blive enige, hvis de altså skal vinde 100.000 vis af kroner. Er vi enige om 2 minutter? Ja. Ja. Men for at få pengene med herfra, så skal de altså blive enige om at dele. Hvem er det, der fortæller mest, det skal de selv beslutte. Jeg synes ikke, det er fair. Altså, du er overhovedet ikke budt ind. Pengene, de forsvinder jo altså. Forsvinder. Mm-hmm. Vi mister rigtig mange penge nu her. Nej, for helvede. Splittet. Premiere 2. påskedag kl. 19 på TV3 og Viaplay. Den ene går efter de store klassikere. Cheers. Den anden jagter passionen. Make it a little bit more sexier. Let's go then! Do you want me to kiss you? Not at all. Perfect. Madglade torsdag fra kl. 21 på TV3 Puls. I Masterchef er en god dessert. Vi skal lave fyldte chokolader. Noget af det allersværeste at lave. Når vi tænker på, at vi ikke har haft nogen opskrift, så er jeg faktisk ret imponeret over, at vi har formået at ramme den så flot. Vi viser Masterchef dessert hele anden påskedag. Ja tak! Det er altså engagement. Ja. Det bliver lækkert. Jeg har gjort mig meget imponerende. Der er en fin balance. Ja. Masterchef Dessert Kavalkade 2. påskedag hele dagen fra kl. 6 på TV3 Puls. Nogen vil gøre alt for at arbejde på TV. Mike! Andre skal overtales. I had it. Are you drunk? Practically suicidal. Morning Glory i aften kl. 21 på TV3 Puls. Senere i aften kan du se romantisk komedie her på Puls. En nystartet tv-producer lægger hårdt ud med at fyre studieverden og forlæse sig i reporteren, som spilles af Harrison Ford. Se Morning Glory lige efter Hesterens overvældende verden.